Stryger frem efter op mod Mosquera. Sedinalic, vi ikke har set ret. I Brøndby forsvar. Rem kommer ud her efter at have stødt sammen med Mosquera. Skal vi se, han går tilbage igen. Glimmerne af Sedinalic, Bertolt og Mosquera. God vending at forlade det, og så en afslutning, der er sløj som en efterårsdag. Ja, det kan godt være, men alt op til afslutningen er altså godt. Det er småspil, det er god bevægelse, det er stor forståelse, det er teknisk snille, det her. Og den der er faktisk rigtig god. Men du har ret i, det sidste mangler, men... Og går der må have fået lidt ro på pulsen. Thomsen op mod Ildsø. Og ind mod Mosquera med muligheden. Vas på mellemhånd, som man også var det i Horsens. Og reducering til Sønderjyske. En 3-scoring. Ja, lad os håbe, vi får en fodboldkamp, hvor de kan bruge den her scoring, og så umiddelbart blive farlig. Han er egentlig godt pakket ind derinde af gule trøjer, men får alligevel via sin styrke. Prøv at se her, han ligger sig først imellem Slebrygger og Vas, og så bliver den nærmest chippet ind til ham. Eller Remco er det, der bliver trukket lidt væk fra ham, og så Vas kommer ind her og får ikke rigtig taklet af på ham, bruger sin styrke der. Hvad sker der? Skruet mod Randers også, og lille Stine kan vi godt tillade sig at se, at han er kommet ind i. Der er 2 kampe træk i hvert fald, og 3. mål, som også helt fri ud til venstre af Brundeli. Mosquera lægger den til Stryger.